Det, der har været rigtig interessant i den proces, vi har haft sammen med børnene her, det er, at vi jo virkelig helt i bund og i grund har givet børnene mulighed for at være medskaber og være medproducenter i deres eget børnemiljø. Rigtig hjertelig velkommen til indvielse af vores rum. Jeg vil lige holde en lille tale. Og lige nu vil jeg starte med at holde en tale til de her fire drenge. Fordi de er faktisk en form for vores æresgæster i dag. Så det, der er sket, det er, at vi i institutionen her var vældig optaget på at undersøge, hvad vores egne børn egentlig tænkte om det læringsmiljø, vi stillede til rådighed i vores institution. Og jeg skal love for, at de børn, de havde virkelig, virkelig mange interessante og spændende meninger om, hvordan de synes, tingene kunne blive anderledes og mere interessant for dem. Derudover så havde de også et meget, meget stort ønske om, at vi kunne have et legorum. Et legorum, hvor man kunne få lov til at være i fred, få lov til at bygge helt alene, men også få lov til at bygge stort, hvor mange børn kunne være sammen. De havde også en fantasi om, at man kunne bygge op ad vægge, og man kunne bygge ned på gulvet, og så tingene kunne møde hinanden. Så når man så sætter noget, så er det ikke så godt fast. En af de ting, som jeg synes, der er lykkedes rigtig godt, det er lige præcis, at vi har haft den samme vision om, hvad er det gode børneliv? Hvordan kan vi skabe interessante læringsmiljøer for børnene? Hvor de kan skabe, hvor de kan bruge deres fantasi, hvor de kan lege i fællesskaber.